Her er min morgenrutine. Hver morgen vågner jeg i mit værelse, som alle andre, og prøver at få mig selv ind i virkeligheden efter mine drømme. Så står jeg op og går langsomt hen til døren. Jeg lukker døren og går over imod trappen, tager mine briller og tager dem på. Så tager jeg noget morgenmad, og så går jeg en tur udenfor. Men hver morgen står der en klar til at prøve på at snipe mig. Og jeg går lige ind i fælden og bliver skudt på øret. Det gør forfærdeligt ondt hver eneste gang. Og så kommer han. Han kommer altid og dræber mig. Men jeg ved, det er bare et mareridt. Og alligevel vågner jeg op i sådan en chok. For det sker hver morgen. Så jeg gør alting om igen. Går over til trappen, tager mine briller, tager dem på, spiser morgenmad og går udenfor igen. Men han er der bare altid. Uanset hvad jeg prøver. For han vil have min YouTube-account. Og igen bliver jeg skudt. Og igen ligger jeg der, og jeg kan ikke gøre noget. Men nu hvor jeg ved, at det er et mareridt, så kan jeg finde ud af, hvad jeg skal gøre. Så jeg tager et sværd frem. Men han er der ikke. Han har bare efterladt sin sniper. Men det var en fælde. Og jeg stikker mit sværd lige ind i ham. Men så hører jeg ham sige disse ord. Helge, jeg er din far. Og så falder han langsomt ned. Og er død. Nej, skriger jeg, mens jeg græder. Og så vågner jeg op, gør alting om igen, og så cykler jeg til skole, som alle andre gør. Farvel.